blev det endelig uge 37, Vestegnens Kulturuge, hvor at vi også under Strik Byen Smuk fik lov til at pynte byen med alt det strik, som er blevet lavet. Og så kommer den igen. Jeg har hen over sommeren haft 5 forskellige strikcaféer, som simpelthen handlede om at strikke til byen. Strik Byen Smuk strikcaféer, hvor at vi i fællesskab har strikket hele sommeren. Vi har snakket sammen, vi har inspireret hinanden til, hvad er det, der skal udsmykkes her i vores by i forbindelse med kulturen. Jeg tror ikke, jeg sådan først havde indset, hvor stort et stykke arbejde det egentlig var. Men det var sjovt at være med til. Og jeg har virkelig... Nogle gange har jeg virkelig måttet tage mig selv i nakken og sige, at jeg skal have det her projekt færdigt, men det har været virkelig sjovt at være med. Og jeg er super glad for at se, at det kommer op. I Strik Byen Smuk strikcaféerne hen over sommeren var der meget hurtigt en følelse af fællesskab, en følelse af en fælles interesse for, at byen kunne strikke smuk. Man hører jo alle mulige dejlige kommentarer på projektet og hvad det egentlig kan, og hvordan det har været med til at skabe farve og glæde, og det er kommet op. Det har virkelig været positiv stemning omkring det her, så det har været sindssygt godt. For at gøre hele det her Strik Byen Smuk projekt, gøre det bæredygtigt, så overleverer vi alt garnet til Risbjerg Kirke, til at de kan strikke det om og give det til herberg lokalt og i København. De frivillige, som har været for beskyttede boliger og for plejehjem, har fået tildelt en opgave, der hedder, at de skulle strikke en firkant på ca. 30 x 30 cm. Og alle de her firkanter skulle så syes sammen og laves op til et hus, som skal illustrere det at få strikken ud af hjemmet, det at være fælles omkring nogle ting. At det her er smukt. Jeg ved ikke, om det er smukt, for det er individuelt for den enkelte. Men det smukke i det her, det er i hvert fald fællesskabet omkring det her. For mig har det givet en følelse af taknemmelighed ved, at så mange mennesker støtter op omkring det her projekt her. Der er ikke så meget at sige, at det har været et sindssygt fedt projekt, og jeg håber, at vi får mulighed for at gentage det igen på et andet tidspunkt, i en anden kontekst eller den dur. Så det har været fedt.